Jeg har et lille indlæg om grovfoder, og det handler så om græs og majs til sidst. Græsmarken, den står jo lidt pjøvse og lidt bissen ude i markerne nu. Jeg har dem ude at tage billeder, og vi kan finde kløveren dernede. Den står og putter sig, og den skal vi snart have fundet frem, måske med lidt havning eller en gyldenedfælder. Vi skal ud og tælle planterne. Der er en afgræsningsmark, jamen der siger vi 30-40 planter per løbende meter. Vi behøver ikke helt så mange i en sletmark, 25-30 planter per løbende meter. Vi skal lige kigge efter med sten og muldskud og ujævnheder, få dem trumlet ned, eventuelt en græsmarkshave, og måske noget isåning af noget frø, hvor der er lidt åbenheder i marken. Men det er vigtigt det her, at få græsmarken ordentligt fra start. Og her fra foråret. Ja. Så snakker jeg lidt om gylde. Ja, vi vil jo nok prioritere at nedfælde gylden, eller slangeudlægge den med svovlsyre. Og der er det jo vigtigt, at vi kommer afsted nu. Vi har kold temperatur, og så skal vi have gylden ud på græsmarken som en af de første prioriteter i grovfoderdyrkningen. Kig lidt på kalibehov. Kig lidt på N og P, men altså der er det jo så gødningsplanter, der ligesom går ind og lukker for fosfor og kvælstof. Græsmarken, den ser jo sådan ud, som den gør. Og når vi har været ude og nedfælde, vi skal helst have de her rinder lavet med en 4-5 cm dybde. Hold øje med maskinstationsmanden, om han nu også gør det rigtigt. Får det derned, så vi ikke har gylden op på planterne. Der er kommet lidt nyt vedrørende svovlsyre. Nu vil man efterhånden tænke lidt på, hvor mange liter man putter i stedet for at skal ud og måle pH. Men det er ikke vedtaget endnu. Her i 21 der gælder det med, at vi skal have en pH-ting i mappen, så at vi har dokumentationen i orden fra maskinstationen. Majsdyrken. Ja, det er heldigt at være en majsplante, fordi vi har jo faktisk inden for de sidste 30 år fået noget varme. De her Pia Kjærsgaards klimatosser, jamen de siger godt nok, at det er ikke så godt, men majsen de elsker det. Og der kan vi så sige, at i de her 30 år, jamen der kan vi 300 varmeenheder op, og det giver så de der plus 2.000 forenheder. Så det, der så handler om, det er jo at være klar og være den, der simpelthen siger nu, ligesom i en god spejdersprog, det er at være beredt. Altså lige snart jordtemperaturen er op på de over 10 grader, så skal majsen bare sås. Og der skal den jo så have fået gylde og pløjet, hvis den pløjer, eller vi skal have havet i rigtig god tid, så få den varme ned i jorden. Men det er jo glædeligt, når man er majsdyrker. Jeg vil lige fortælle lidt om majsdyrkning efter kløvergræs. Fordi det er jo også en ting, vi skal ikke have de her majs efter majs efter majs, som nogen har. Nu ikke fordi jeg stammer, men det er fordi, at mange steder der står majsen en år efter det andet. Vi skal have noget græs indimellem. Og der er det jo vigtigt, at vi så også udnytter den kvælstofpulje, som græsset har opbygget i løbet af måske 2-3 år. Og så simpelthen få næringsstofpuljen ind i majsen, så den har den at gro af. Og der er mulighed for simpelthen at sprøjte den ud allerede i november, når vi er nede under 5 grader jordtemperatur med Roundup, eller måske lige lidt sen her omkring 1. marts. Fordi når vi sprøjter den ud på så tidligt tidspunkt, hvor vi har en lav jordtemperatur, jamen så forsvinder der heller ikke noget næringsstoffer. Det er jo hammer god idé. Samtidig med, at når vi er ude og sprøjte Roundup, for eksempel her i foråret, jamen så tager den en nitrifikationshæmmer med. Og det var jo oplagt sammen med noget Roundup og give den hele turen der. Hvis vi har sprøjt i efteråret, jamen så er det klart, så er det nitrifikationshæmmeren Visura for eksempel. 2 liter Visura og lægge det i sammen med gylden, og så den bliver udført, eller sprøjt den ud med en almindelig marksprøjt. Vi skal spare lidt på kvælstof
efter sådan en græsmark. Det siger sig selv, fordi der er en god pulje i græsmarken. Måske tage gylden helt væk, og så kun bruge startgødningen her. Og kig lidt efter kalibehov. I har nogle fantastiske jordprøver garanteret, der kan fortælle jer, hvad kali skal være, for at det er optimalt for majsen. Jeg vil vise jer lidt om startgødning. Der, hvis vi lige ser helt langt ud til højre, jamen der har i forsøg her, som har kørt i 2020, brugt 30 kilo fosfor. Og der kan man så sige, at det har jo givet en optimal udnyttelse, altså mere udbytte, helt op til næsten 12 afgrødeenheder. Det vi normalvis gør, det er den røde linje, altså det er jo omkring 11 kilo fosfor per hektar. Og så kan I så se, hvad der sker, hvis vi går helt ned på 7,5 kilo fosfor, jamen så er vi under den linje, som er sikker for majsdyrken her i vores område. Man kan så sige, at vi har en svovlsyreammoniak på 2024. I forsøget der er det givet 30 kilo N der, og den klarer sig faktisk også rigtig godt. Men det er også sammen med en god gylle med fosfor, som bliver lagt ind omkring den planten og frøet, når vi har sået den. Men der er altså en ting her, at vi skal forske i, og det skal ikke helt begynde med endnu. Det der er bare med at give den en gang svovlsyreammoniak i NS-2024. Nej, vi skal lige være lidt klogere på det her. Vi skal have nogle flere forsøg, som viser det her.